En anden, der har forandret sit liv 100%, kan man vel godt sige, det er dig, Christina Korsholm. Hun nøjes ikke bare med at drømme om at blive skuespiller i Hollywood. Nej, du har simpelthen pakket kufferten, bor nu i LA og simpelthen kæmper for at gøre din drøm til virkelighed. Man kan sige, det er der jo rigtig mange, der gerne vil. Det er jo benhård konkurrence derovre. Men hvor langt er du nået indtil nu? Jeg har været i LA nu i snart 2,5 år. Og jeg har været ret heldig, fordi jeg tog afsted uden nogen sådan forudsætninger og kendte ikke rigtig nogen efter min endte skuespilsuddannelse i New York. Og så, så begyndte jeg bare at gå til auditions, og så var jeg heldig at booke nogle roller, og det fortsatte faktisk indtil nu. Ja, du er ikke helt blevet Connie Nielsen endnu, kan man sige. Men der er jo kun én Connie Nielsen. Ja, okay. Hvor meget har du satset for at nå dertil, hvor du er i dag? Alt jo. Kan man sige. Jeg arbejder kun med en plan A. Man kan simpelthen ikke gøre 2 ting halvt, tror jeg. Jeg var CEO i et PR-bureau her i København, og så stod jeg til at skulle blive partner. Og så den dag, jeg skulle skrive under på kontrakten, så gik det op for mig, at det var overhovedet ikke det, jeg skulle. Så jeg fløj til Stockholm og sagde op, og så stod jeg der og var sådan lidt, hej, nu skal jeg så finde ud af, hvad det så er, jeg skal. Og det vidste jeg jo godt, men på grund af historier og nok umodenhed fra min side, og ikke turde se mig selv i øjnene og vide, hvad det egentlig var, jeg brændte for, var nok bare bange i virkeligheden. Han var meget frygt. Men du lader altså frygten på hylden, og så rejste du altså direkte til LA, Hollywood. En af de ting, først New York, og så videre til LA. En af de ting, som jo også er sindssygt vigtigt, hvis man vil prøve at begå sig i Hollywood, det er det, der hedder en showreel, og det har du også lavet. Lad os lige prøve en gang at se et klip fra det. If another man looked at me, he'd call me a whore. Hollywood. Cinema. Flotte billeder, men også lidt vågede billeder, hvor du trods alt viser noget af dig selv og din krop. Hvor langt er du villig til at gå for ligesom at gøre opmærksom på dig selv? Jamen altså, det er jo, altså man portrætterer jo en del af livet, når man spiller med i en film. Altså det, når man bliver forelsket, så prøver man, eller gør jeg i hvert fald, at blive forelsket i det øjeblik, hvor jeg sidder der. Det er jo også det, der er det fede ved at være med i film, at man får lov at være i nuet, og man får lov til at opleve de der vilde følelser, og får lov til at have helt vildt meget drama, som man så kan lukke for, og så kan man gå hjem til sin egen familie, eller... Men det, jeg tænker på, det er, at man måske, altså det er i hvert fald måske det forestillinger, man har om, at en ung, blond pige fra Danmark kommer over, og måske kan risikere at gøre, eller ja, præcis, fordi at der jo er mange plattenslag også, fordi de jo ved, der er mange, der drømmer om det. Hvor meget tænker du over, hvor din grænse går? Jamen, jeg ved 100% hvor min grænse er. Der er slet ikke noget der, og det kan godt være, at jeg er blond, og det kan godt være, at jeg er fra Danmark, men altså, jeg har et teflonskjold, og jeg... har jorden, eller benene placeret dybt i jorden, og har nok så fået den her modenhed, som jeg talte om, jeg ikke havde før, hvor jeg ligesom ved, hvad jeg vil og hvad jeg ikke vil. Jeg tror også, det er vigtigt, når du påtager dig en rolle, fordi så kan du tage nogle stærke valg, og det vil virkelig også det hele livet handler om, søge efter sandheden og tage de rigtige valg. En ting er, at man rigtig gerne vil. Noget andet er, at du skal jo også leve af noget. Hvor godt lever du af det her i dag, de roller, du har fået? Jamen altså, jeg tjener selvfølgelig lidt på det, ikke? Men altså, jeg kører ikke i Rolls Royce eller noget endnu. Så jeg arbejder også som, jeg har udgivet en bog, og jeg arbejder som forfatter og skribent. Så man prøver at lave alt muligt ved siden af? Og model og alle mulige andre ting. Jeg har mange projekter, men det er egentlig, for mig er det bare positivt, fordi det giver mig, jeg er meget workaholic. Altså, jeg bliver inspireret af et projekt, et bogprojekt kan inspirere mig på filmsiden og omvendt. Hvad nu hvis om 10 år, at du stadig ikke ligesom har fået det helt store gennembrud? Hvor længe bliver du ved med at kæmpe for at få den her drøm realiseret? Jamen altså, det er sådan lidt et paradoks for mig, det der spørgsmål, fordi jeg har ikke sådan noget med, at nu har jeg en tidsgrænse. Altså, jeg ligesom er på rette spor, og jeg arbejder jo. Altså, jeg skal tilbage til, nu skal jeg til New York i nat, og så skal jeg til LA, der skal jeg skyde film, og jamen, jeg kunne også godt finde på at producere det. Jeg dribler allerede lidt i og skriver, og
der er mange muligheder. Det er sådan, jeg ser det. Jeg har ikke en grænse, altså. Ingen grænse. Det er sådan en... det er en vej, og så ser man, hvor den tager en hen. Jeg håber, du når dine mål. Tak skal du have, fordi du kom. Tak. Na, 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 na.